Jeg får ofte spørgsmålet, hvorfor er det ikke varme i min radiator? Jeg har skruet den helt op på 5, men der er altså ikke varme i den. Jeg vil lige fortælle en ting her, som er typisk årsag til, hvorfor det ikke virker. Der sidder sådan en lille split inde bag termostatventilen, som når den har været lukket ned i løbet af sommeren og skal åbnes til vinteren, så har den typisk sat sig fast. Jeg vil lige prøve at vise, hvordan man løsner den her. Prøv at se, det her det er sådan en typisk radiatorventil. Der findes jo både ældre og der findes også nyere modeller, men det her det er sådan en generelt typisk model. Og måden man tager den af på, det er at man lige tager fat med fingrene herinde bagved og lige skruer den løs her. Så kan man klikke den af. Og så sidder den her split, jeg omtalte før, som har sat sig fast. Den skal lige motioneres lidt. Tag lige fat med en skruetrækker og så tryk ind nogle gange, indtil I kan mærke, at den løsner sig. Når den har løsnet sig, så kan man montere radiatorventilen igen. Det gør man bare modsat med at trække ringen den anden vej og klikke den på, og så kan man åbne for radiatorventilen. Og husk selvfølgelig lige at tjekke, at der så kommer varme i radiatoren.